Hypotesen i vores forsøg lyder, at etanolgæringen kan tage udgangspunkt i andre karbohydrater end glukose, men ikke et hvilket som helst. Derfor vil vi gerne undersøge, om gæringen er afhængig af typen af tilsat karbohydrat, og hvordan det påvirker gæringen. Derfor vil vi altså lave gæringsforsøg med 3 forskellige karbohydrater, som er glukose, maltose og stivelse. Vi laver et af hvert forsøg, plus et kontrolforsøg, hvor vi ikke benytter noget karbohydrat overhovedet, så vi kan se, om der sker det samme, hvor man blot benytter vand. Fremgangsmåden vil foregå således, at vi først afvejer 12,5 gram af de 3 forskellige karbohydrater, og ligeledes afvejer 2,5 gram gær til hver forsøgene. Derefter skal det opløses i en kolbe. De 12,5 gram af karbohydratet og 2,5 gram gær i demineraliseret vand med et samlet volumen på 125 ml. Derefter er det vigtigt at notere den helt nøjagtige masse af de 3 forsøg, hvor det er inklusiv kolben, proppen og gærrøret, som sidder på kolben. Derefter gentager man det her forsøg som et kontrolforsøg, hvor man altså blot undlader at bruge et karbohydrat i opløsningen, og derefter noterer man også dette forsøgsmasse. For at kunne sammenligne og få gode resultater ud af det, som vi kan lave resultatbehandling ud af, skal man altså derefter afveje med jævne mellemrum massen af de 4 forskellige forsøg. Vi har målt vægten af kolben og sat vores data ind i et regneark i TI Inspire. På x-aksen har vi timer, der er gået, siden vi opstillede forsøget, og på y-aksen er vægten af vores kolbe. Vi har udregnet, hvor mange timer, der er gået for hver måling, hvilket er henholdsvis 2, 22, 46, 70, 94 og 166. Ved at lave en graf på det data, vi havde målt, vil vi ikke have det samme startpunkt for graferne, hvilket gjorde det svært at sammenligne de forskellige grafer for karbohydrater. Ved at udregne den procentvise masse af kolberne efter hver måling, vil vi have den samme startværdi på netop 100%, og derfor kunne vi bedre sammenligne graferne. Vi fandt den procentvise masse ved at dividere massen af de forskellige målinger med massen af startmåling og gangen med 100. Vi kan se, at vores kontrolforsøg ikke er faldet så meget i vægt, men dog en lille smule, hvilket kan forventes, da noget af vandet også fordamper. Stivelse er heller ikke faldet særlig meget. Men vi kan til gengæld se, at maltose og glukose er de 2 grafer, der er faldet mest. Ud fra vores resultater kan vi altså se, at gæringen er afhængig af typen af det tilsatte karbohydrat. Vi kan se på graferne, at gæringen foregår nemmest med glukose og derefter maltose. Stivelseskolben mister kun meget lidt vægt under vores målinger, og det betyder altså, at der ikke foregår særlig meget gæring. Når der sker en gæring, bliver der dannet CO2, som fordamper op af kolben, og derfor bliver vægten af kolben lettere undervejs ved vores målinger. Jo mere vægten ændrer sig, jo bedre er karbohydratet til at gære. Glukosen er det, man normalt bruger til gæring, men vi har ved dette forsøg påvist, at maltose også kan bruges til gæring, og stivelsen knap så meget. Vi har diskuteret lidt, hvorfor stivelsen ikke er god at bruge til gæring, og vi kom frem til, at det måske kunne være, fordi det er et polysakkarid, så det er altså et meget stort molekyle og derfor sværere at nedbryde. Glukose er et monosakkarid, og maltose er et disakkarid, og det kan derfor være, at de er nemmere at arbejde sammen med, da de er mere simpelt opbygget. Hvis vi kigger på fejlkilder, kunne det for eksempel være, at vi ikke har målt med den samme vægt hver gang. Og vi kunne måske også have fået nogle mere præcise grafer, hvis vi havde taget nogle flere målinger i starten.